Jeg får at vide, at mit liv er ens og kedeligt. Og det er det nok også. Det er i hvert fald ens. Jeg laver pretty much det samme hver dag. Jeg står op klokken 4, svarer min online klienter og spiser noget morgenmad. Efter fuldt af nogle overdådige klienter, ligesom Markus her. Dem drikker jeg enten kaffe eller monner med. Og i løbet af dagen kommer der altid noget nyt. Så som i dag, hvor vi fik malet væggen inde på kontoret, imens jeg fik mig en ostemad. Derudover så hygger jeg med gutterne nede i gymmet hver evig eneste dag. Og det bliver aldrig kedeligt. Og når det gør, så skal jeg nok sørge for at gøre dagen spændende. Og få nogle grin på ansigterne af dem. Som I ved, så har jeg også mine rutiner, og jeg bliver klippet en gang om ugen ved Karls Barbershop. Og det er også rimelig ens og kedeligt. Derudover så træner jeg 4-5 gange om ugen, fordi jeg gerne vil være større og stærkere. Det kræver, at man møder op hver dag og laver de samme ting om og om igen. Og sørger for, at der sker progression i det, vi laver. Derudover gør jeg stedet rent hver dag, og kommer meget ofte hjem til en dejlig kæreste, der står og laver HelloFresh. Hver dag kan ikke være fyldt med spænding og nye ting. Vi gør de samme ting om og om igen for at blive bedre til dem. For hvis vi ikke gjorde, bliver vi aldrig gode til noget. Så håber du alligevel vil følge med i mit ens og kedelige.